Passion kan handle om mange ting. For nogle handler det om god vin og de gode oplevelser, der følger med. Vin kan sagtens være ordentlig og ambitiøs, mens den inviterer dem, der gerne vil med indenfor. For selvom der er meget at lære, er der intet, der siger, at man skal belæres. Det handler bare om at finde sig til rette i møde mellem de nørdede, de passionerede, de familiære og de nysgerrige. Det er en del af oplevelsen, når det ikke kun skal handle om god vin. En oplevelse, vi deler med dem omkring os. Om vi så tager den med hjem eller lægger den i hænderne på andre. Så uanset hvem du vælger at dele med, og hvad du vælger at dele, uanset hvordan du finder inspiration til at lære mere, skal du vide, at der findes nogen, der altid vil dele det bedste med dig. Og når du først har sat dig med den vin, skal du vide, at allerede inden du åbner flasken, er den bedste vin, du nogensinde har smagt.